Hej. Vi har... Hej! Vi har om optakt til krigen. Okay. Efter at man genoptog Ejderpolitikken gennem novemberforfatningen, blev og er befolkningen stadigvæk sure på den nationalliberale regering, fordi de havde overvurderet dem selv. De var slet ikke klar med en katastrofepolitik til at håndtere den krig, som brød ud i 1864. For det første så blev hertugdømmerne de var konstant og konsekvent imod kompromiser eller forfatninger, som ikke gav dem beslutningsmæssigt ligestilling med resten af Danmark. Og for det andet så gennem 1850'erne ændrede den europæiske magtbalance sig. Rusland blev svækket, mens Preussen var i færd med at blive Europas allerstørste magt. Ja, i 1863 der kom et troneskift fra Frederik den 7. til Christian den 9. Haha, skønt død. Christian den 9. han var vrangvillig, og det vil sige, at han var imod Ejderloven. Jeg skal snakke med krigen nok. Og det... Det er meget hyggeligt. Ja. Og det... Ej, fuck. Jeg er nede. Gør det. Okay. Og det gjorde, at han ville han ville gøre militæret klar, fordi han var mod Ejderloven nemlig. Så det provokerede så tyskerne til at gå i krig med Danmark. Yes. Kansleren i Tyskland hed på det tidspunkt, eller Preussen hed på det tidspunkt Bismarck. Det er ham her. Han lavede et pissegodt træk i 1863. Han sørgede nemlig for, at Danmark de mistede alle vores allierede, fordi at vi havde været i strid med hertugdømmernes aftaler i 51 og 52. Så Preussen kunne derfor fuldstændig konsekvent frit angribe Danmark. Men det kunne kun ske, hvis konsilspræsidenten Hald han beholdt novemberforfatningen, og det gjorde han selvfølgelig. Selvom kongen og alle vores allierede egentlig gerne ville have den væk, så var han var fuldstændig overbevist om, at det var en god idé. Også selvom at Holsten egentlig var besat af Preussen, så ville han stadig ikke droppe den her novemberforfatning. Og tyskerne rykkede nu op i Slesvig, og fra 1864 der var Danmark nu i krig. Skal vi lege lidt? Dumme Torsten. Nej, Torsten, nej. Kan jeg sige noget? Okay. Det var fordi, at så havde vi ikke mere. Og tak til Medina.